kan spare nogle ting, en gang imellem, så er den bare meget tid. Men rigtig hjertelig velkommen, både her i Gentofte og i Kolding. Håber, vi får nogle gode timer sammen, og nogle gode informationer, som vi kan bruge. Ja. Det er næsten på dagen 4 år siden, at det blev godkendt, at man kunne anvende antitrypsin-medicin til patienter. I midlertid gik der lidt tid, inden behandlingerne kom i gang. Der var flere forskellige sten på vejen. Der var træghed i systemet. Der var covid, og der var modvilje. Men det blev sparket i gang, og det skal vi høre lidt om, hvordan det er gået. Og vi skal måske også høre om, er der noget andre spændende ting på vej. Og det skal vi høre fra Tony, som efter min mening er Danmarks bedste lungelæge. Og så er han også en af de flittige. Det skal man jo ikke kipse af. Så velkommen til Tony. Så glemte jeg jo lige lidt praktisk, nemlig at når Tony er færdig, så holder vi en pause, hvor der er sandwich, og efter en 20 minutter, så er det 1 år siden, at Alpha-1 Norden er lavet. Der skal vi jo høre lidt fra formanden, som også er en meget flittig menneske, hvordan det er gået, og om forventningerne er blevet indfriet. Men værsgo, Tony. Tak skal du have, og tak for de smukke ord. Ja, vi starter med den her. Så det må være fedt. Nå. Ja, yes. Jeg vil gerne lide. Ja, det er sådan. Ja, yes. Hvad hedder det? Ja, det jeg har lidt travlt med for tiden, det er, at der er jo ting, vi ved virker, blandt andet alfa-1-substitution, men det er jo så også til ret få patienter. Det skal vise nogle data fra registret. Der er nogle andre ting, vi ved virker. Faktisk det eneste, som virkelig ændrer på en kold patients prognose og risiko for indlæggelse og død. Jeg tror, det er. Sauna. Rygestop. Og mange tror ikke, at vores koldpatienter, der er indlagt i Danmark, der ryger. Det er altså de dårligste. Det er jo ikke hvad så? Meget mere 30%. Og hvornår tænker I, at det er motiveret for at holde op med at ryge? I har forstand på det? Ja, så hurtigt som muligt. Det er ret kvikt. Det er i nuet, ikke? Det er, når man bliver fanget i det og har det rigtige AH til, fordi man er indlagt. Og hvad gør vi? Vi har afsluttet alt rygestop på hospitalet. Hvor er man indlagt? Det er på hospitalet. Så henviser vi til kommunerne. Og så går der en uge, 14 dage eller et antal uger, så bliver man måske ringet op fra kommunen og bliver spurgt, om man har lyst til at være med til rygestop. Og så får man selvfølgelig 30% der stadigvæk. Det er jo en katastrofe. Hvor meget står der om det i kræftpakken og dit og dat? Hvor meget koster det at virkelig få den behandling, som virker for at holde op med ryge? For det er ikke let. Det ved I også godt nogle af jer. Det er ikke rigtigt. Det mest effektive, man kan gøre, det er at indlægge patienten. Det er det jo lige været faktisk. Så det er sådan set bare at hive bolden om og så sige, nu skal du også fortsætte med det der, du skal få en til at smide smøgerne væk, der ligger derhjemme. Men på 14 dages indlæggelse, så er man op på 40-50% succes med rygestop. Det gør det enormt. Det synes man er dyrt, men det er det jo ikke. Det er jo set bare mad og drikke og et sted. Så er der selvfølgelig personale, men det betaler man jo selv for, hvis det er for eksempel en aflastningsplads. Så kan man putte noget, der hedder cytisin. Det ligner meget det, der hedder Chambix, som nogle af jer måske har hørt. Det koster 1.500-1.800 kroner, sådan en kur.
Er KOL-patienter verdens rigeste mennesker? Nogle gange, men ikke alle. Så det er lidt. Det burde jo være gratis. Det burde være super let. Det burde være det, vi virkelig selv trykket på. Ikke? Det gør vi ikke, men det håber vi, at det får Lungeforeningen til at lave op på. Og det er godt på. Yes. Nå, vi skal snakke om det her. Det er så selvfølgelig en meget selekteret gruppe. Ja, venner. Yes. Og det handler om en kromosomændring. Og man skal have 2 af dem, som hedder ZZ. Og det er så kan I godt høre, om jeg står herovre? Hvis jeg skal trykke, så kan jeg skrive det før. Ja, det her billede, det kender I godt. Det hele problemet ligger sådan set i, at der er en kromosomændring, som gør, at det her molekyl, det får nogle foldninger, så det fylder for meget. Og så kan det ikke komme ud af leveren, og så bliver det leveren og laver ballade hos nogle få, meget få laver det ballade i leveren. Og så kommer det ikke ud, hvor det skal bruges, altså for eksempel ud i organerne, ud i lungerne. Og så er det vigtigste problem, det er det her, at man får huller i lungen og får emfysem. Og hvis lungerne pludselig ikke er der, altså hvis et eller andet organ er blevet til huller, så er det rimelig enkelt, så virker det sgu ikke. Og så får man åndet noget, og så får man svært ved at ilte i blodet, og hvis man mangler et organ, om det så er hjertet og lungerne, så får man det sgu skidt, og så dør et dømt tidligt. Så det er sådan en simpel version. Det er, at det er fanget i leveren, og det kommer ikke ud, når vi skal bruge det, altså, og det er især lungerne, der kommer til at værke. Ja, det var så i 63 nogle svenskere, der opdagede det, hvor MN, det er normaltypen, og der er så en hel masse varianter, og så er det ZZ, der især er balladen, og så er nogle få andre, som er sjældnere, som også kan gøre, at man har en mængde antitrypsin i blodet, den er meget lav. Og det er den her 11 millimol, eller 50 gram per liter, som er, vi ved, at det er det, der er problemet for, at man udvikler det her lungeproblem. Og så giver vi så antitrypsin, så vi kommer over den koncentration. Det er sådan set meget primitivt. Det er det, der er ideen bagved det. Og det var der nogle lande, der købte og sagde, at det er jo simpelt og enkelt, så gik de i gang med det. Men Danmark er det første land i verden, nu må du korrigere, som har startet antitrypsin på baggrund af viden. Evidens. Yes. Og vi er stadigvæk det eneste. Hvad? De andre har gjort det på formodning, på logik. Men der er så også meget logik, som ikke er rigtig virkelig. Men det er den nok. Det er det i det her tilfælde. God sund fornuft. Ikke? Eller, ja. Men det er ikke altid, at sådan en sund fornuft er rigtig. Men altså, ofte så er det nok helt dumt. Ja. Så, men Danmark er faktisk det eneste land, der har gjort det med noget, der virkelig batter i, at det her det virker. Yes. Det giver også lidt øget risiko for leversygdom, skrumpelever, cirrhose, især hos nyfødte. Og så giver det her emfysem, altså huller i lungen, som giver åndedrætsen 30-40%. Og det kommer man så op til, at det er 1 ud af 1600. Det er nok en af de mest almindelige betydende kromosomfejl, der findes. Men det er slet ikke så mange, der bliver syge. Altså, det er jo kun ganske få, der bliver syge af det. Det skal vi også komme ind på. Ja, så vi har ikke 2.500 i vores register, eller kender noget, der ligner, vi har det overhovedet. Jeg vil lige fortælle lidt om den her svenske undersøgelse i 60'erne. De kiggede på 200.000 nyfødte, og de fandt 127, som havde sendt. 1 ud af 1600 kom tallet til at blive. Og nogle af dem fik pulsål, altså forlængede leverproblemer ved fødslen. Og de fleste de var raske efter halvt år. Og så er der altså nogle meget få, som døde. Ikke? Og det er altså sindssygt sjældent, at det giver ballade hos den nyfødte. Og det er også derfor, man ikke screener for det hos den gravide eller noget af den slags. Fordi det kunne betyde, at noget, man har meget, meget lille risiko, kunne folk pludselig finde på at lave en abort. Det er sgu ikke okay. Det mener vi ikke er okay. Så derfor så gør man ikke det. Yes. Og så lavede man nogle spørgeskemaer, der var en masse psykologer, der kom på, at
dem, der var forældre til sådan en sæt, de blev meget bekymrede. Så det var jo godt nok. Det var jo sådan lidt det, der var helt meningen. Men de blev meget bekymrede, og det gav anledning til nogle forskellige reaktioner, både hos børn og forældre. Det synes man ikke var smart, så det stoppede man den screening, så det var også meget lidt, man fik ud af det. Men det man ikke fandt hos dem, det var ingen at ryge, ingen lungeproblemer 30 år efter, men de var også kun 30 år efter, man er født, så er man kun 30 år. Gør vi det omkring? Hvad står der her? Et skjul. Ja. Der var ingen, der havde leversygdom, og der var færre ryger. Det var det, der gav mening med overhovedet at gøre det der show der, ikke? Det er som, så tager jeg lige lidt om leversygdom, for ligesom få den viftet af. Altså det er sjældent, det giver et problem. Vi gør det, at vi hos dem, vi kender, som har den her problem, at vi tjekker levertallene en gang om. Man kunne godt lave det, der hedder elastografi. Det ville hepatologen, altså leverlægerne, det ville de synes, man burde gøre. Men altså, vi screener med det der, og det er meget, meget sjældent, vi finder noget faktisk. Og når jeg taler med hepatologen, så er det altså også meget få folk, de har gået med. Jeg underviste på Herlev for det. Det var meget få. Yes, og man kan jo så, det der er det fede. Men du siger alligevel, at 11% af de voksne, som har alfa-1-antitrypsin, de fik, men det er ekstremt få, som får behov for at gøre mere end det. Ja. Og der er det allervigtigste, det er, at man, det kommer lige om lidt, det allervigtigste er, at man ikke gør andre ting dumt. Ikke? Ligesom at man ikke skal ryge og udsætte sin lunger for noget, så skal man heller ikke udsætte sin lever for noget, hvis man er det her. Man må godt drikke lidt, men man skal ikke drikke rigtig meget. Man skal ikke være overvægtig. Og man skal helst ikke få nogle af de virus, der kan lave noget på leveren. Det er det, man skal gøre. Hvad er elastografi? Jamen, det er sådan en, nu er det faktisk lidt, den der lille kapacitetsstue forklarer noget, jeg gik ud på, men det er noget, man laver sådan en scanning af lungerne, og så kan man se, om der er begyndende cirrhose. Altså, Ja, okay. Yes. Nå, og så her, der er så sådan et fancy, smart, smukt billede, hvor jeg ser, at her ligger gigtfejlen, og her er så det her endoplasmatiske reticulum, som skal lave den der antitrypsin. Så er der forskellige steder, man kan prøve at gå ind og ændre på det. Og det allersmarteste, det er selvfølgelig at gå ind og sige, genetisk modifikation, altså man går ind og laver ændre genet, så det bliver normalt. Og der er en fase 1-studie, der er i gang med noget af den stil. Noget af den stil. Ja, det er de forklaret på. Så hvis man har en genfejl, så kan man jo gå ind og lave, behøver ikke lave den op i en hjernecelle eller en storetog eller sådan noget, så man kunne lave den om der, hvor problemet var, altså i livet. Så kunne det jo give mening. Så det er altså, der er projekter, der er folk, der arbejder på det, altså der var et der arbejder på noget, der lignede det her. Så det er jo noget, man har talt om i 20 år, ikke 30 år, man kan lave sådan noget. Men det lyder lidt farligt, gør det ikke? Genmanipulation. Nå, så kan man gå ind på noget, der hedder Tor, det hedder så der er sådan nogle forskellige, sådan noget som carpamazepin, det er et helt almindeligt stof, som man bruger til epilepsi og nogle andre stoffer. Man kan få autofagi, depression. Det er sådan noget med, hvordan man får fjernet antitrypsin i leveren, så det ikke kommer så meget af den i leveren, så skulle det ikke blive så meget problem i leveren. Det gør ikke, at der kommer virus i lungerne. Men så er der så træerne her, man kan blokere en nukleosidanalog. Der er så et stof, der hedder nitrobenzyl eller chimioguanacin. Det er også sådan et single gene antibody fragments. Det er jo noget, vi bruger enormt mange steder af antistoffer mod dit og mod dat, og vi også begynder at bruge i kold. Så kan man øge, at man får firen, at man kan få det øge increased secretion, og der bruger man noget phenylbutyrat og sådan noget. Der er en hel masse stoffer, man har gang. Og der er det mest, så det allervigtigste, det var det.
Så var der også et studie, som viste, at hvis man gav, kan I forestille det, antitrypsin, kan I forestille jer, hvis man har, der er også nogle reguleringer, hvis man har meget lidt af et stof, så øger, og man mangler det et sted, så er der nogle ting, der kan mærke det, og så siger det, producer mere. Og der var et studie, hvor man prøvede at give antitrypsin, så man se, at så var der højere koncentration ude i kroppen, og så var der mindre produktion i leveren. Der var en eller anden tilbage. Jeg har aldrig hørt om det mere, så ja. Og da leverproblemet er ret lille, så er det ikke lige det, man gør. Og en gang om ugen er til en dyr behandling for at få risiko. Så det allervigtigste, det er altså, hvis man har det her, så skal man altså lige undgå at blive meget stor. Man skal undgå alkohol, man skal undgå hepatit B. Som stresser leveren, eller øger risiko for cirrhose og levercancer. Yes. Det skal man gøre. Yes. Godt, og det er så et af de her stoffer, der var et stof, det var et fase 1, de havde gang i med fasciacirat, hvor man kunne se, at det kunne mindske risiko for cirrhose. Yes. Det er så meget, jeg vil sige om leversygdom. Så må jeg stille spørgsmål. I forbindelse med netop hepatitis B-C, hvad så hvis man bliver vaccineret? Er det en god idé eller en dårlig idé? Risikoen for at få det, det er jo mest folk, der udsætter sig selv for det. Ja, du får jo en grad af det. Nå, på den måde. Det er der, hvor du prøver på den stoffer, ikke? Ja, nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke er et problem at vaccinere. Hvad hedder det? Det er jo folk, der... Altså, i Danmark er der jo risiko ret lille. Ikke med mindre, det er narkoman eller stikker, der er Du kan få det til, når du snakker så langt frem mod mikrofonen. Så kan jeg ikke nå den der. Nej, altså, jeg er bare nok. Skal vi tage den her? Det kunne du prøve, hvis jeg kan nå. Det kan ikke nå længere. Nej, det kan ikke nå længere. Yes. Det prøver også godt. Men brokker de sig i Kolding? Lidt. Det er, når det står helt derovre. Det gør ikke noget, når du skifter, men hvis du kan komme frem til skærmen, når du snakker. Nej. Så, nu kommer vi så frem til det her med lungerne, ikke? Vi har de her neutrofilkrammer, som er super smart, hvis man har en infektion eller har noget infektion i lungen. Så kommer de og rydder op og fjerner bakterier og irritation og så videre. Og så skal de bare stoppe igen. Altså, og for den der geskæftige, der bliver ved med at rydde op, og så bliver det faktisk noget møg, ikke? Så de skal lige stoppe i tide, og hvis der så ikke er nogen til at stoppe den, altså den her alfa-1 antitrypsin, som skal inaktivere elastasen, altså en anti-elastase, ikke? Hvis vi nu mangler den der, så stopper vi ikke den der, og så nedbryder den lungen. Men vi kunne også bare lade være at prøve at undgå, at der kommer for meget elastase i de her lunger, og for lang tid. Fordi der sker sgu ikke så meget ved det, hvis det bare er en enkelt lungebetændelse. Men hvis det er hele tiden, hver dag, 20 gange om dagen, 40 gange om dagen. Kan I gætte, hvad det er? Så bliver det et problem, så er der rigtig meget af den, og vi mangler den til at lave anti. Og så begynder elastasen at nedbryde lungerne, og I kan se her, der har vi så noget lille bit smule normal lunge lige der, og måske lidt der, og så er nogle kæmpe huller, fordi luft det er sort. Hvis I nu kigger på, her har I luftrøret, der er helt sort, fordi der skal kun være luft i luftrøret. Men her, der har vi så emfysem, altså kæmpe huller, hvor der kun er luft, og der skulle være sådan et fint net af alveoler, hvor meningen er, at luften kommer ind gennem luftrøret, og så kommer det ud i alle de her alveoler, hvor der er karboner, og så bliver ilten optaget, og CO2 smidt ud i udåndingsluften, og kommer ud der, hvor vi har brug for det. Men hvis der bare er huller i stedet, jamen, så er der sgu ikke så meget at arbejde med, som der burde være. Man kan sige, at det, der burde være, jeg kan faktisk ikke huske det, men det, der burde måske være 3 fodboldbaner, det er pludselig blevet til en kolonihave, ikke? På 200 kvadratmeter eller sådan, ikke? Yes. Skal vi sige gang. Ja. Så, det, der så er pointen, det er, at lungen bliver nedbrudt, lungen forsvinder, og så bliver det til emfysem, og det betyder, definitionen af det er et abnorm
permanent udvidelse af luftstrømmen, distal for de terminale bronker, samt nedbrydning af alveoler. Det er det, der er problemet med antitrypsin. Og hvorfor fanden står manden og taler så meget om det? Fordi de her forbandede lungelæger, de synes, at vi skulle måle på FEV1, og vi skulle måle på diffusion, og vi skulle måle på dit og på dat. Men det, der handler om, det er altså huller i lungen. Hvor meget vejer lungen, og hvor meget burde den veje? Hvor meget lungevæg burde der være, og hvor meget er tilbage? Det er det, det handler om. Og det kan vi måle ved at tage lungen ud og kigge på den. Det er bare ikke så fedt, vel? Men så kan man se det, det er simpelthen at kigge på det. Er der huller i lungen? Og hvor mange huller i lungen er der? Hvor meget er normalt lunge? Det er det, det handler om. Det handler ikke om FEV og diffusion. De der tal, de er sindssygt upræcise, og de er svære at reproducere. Altså det her, det er det, der handler om. Det er det, der er definition. Det har faktisk været det, der var helt balladen. Altså, de stod alle sammen og sagde, FEV, altså det kørte sådan fuldstændig i ring i hovedet på mig. Og det handler om det her. Og grunden til, at man overhovedet, at man i første omgang kom i gang med at tænke det her, det var, at Axel Koch Jensen havde set nogle artikler. Den der gamle fætter, der lignede Tony Sol eller Einstein der, at sagde, skulle vi ikke prøve at lave en CT-scanning og så se, om man kunne se noget på det. Og det var simpelthen, det var faktisk, det var kvikt. Og han sagde, det der handler om, det handler ikke om alt det der andet. Det der, det er et indirekte mål, men det der, det er direkte mål. Ikke? Det her, det er direkte. Men det har været svært at overbevise nogle folk derudaf. Vad är det som den informationen man ikke er ikke man får emfysema alligevel? Hvad er det som den information? Der er et eller andet, der må være inflammationsstanden, ikke? Og vi ser ud som om, vi har flere astmapatienter, end vi burde have af ikke-rygere. Så måske astma, en dårligt behandlet astma kunne øge risiko. Men altså, det er jo mærkeligt, ikke? Fordi jeg har nogle patienter, som af en eller anden grund er blevet undersøgt for antitrypsin, og som aldrig har røget og har fuldstændig normale lunger. Fuldstændig. De er 60 år. Der er ikke en smule emfysem. Så er nogen, der har en lille smule emfysem. Men de har aldrig røget, ikke? Så er jeg andre, som også er aldrig ryger, og de har en del. Så, og der er altså der er lidt flere af dem, som har astma. Og det er jo også en inflammation i lungerne. Ja. Men det er ikke rigtig vist, at det er de der astmaørerne. Men det kan være, at vi kan vise det med når vi får mange data nok og lang nok tid på det. Fordi I kan godt, jeg ved ikke, om I kan forestille det, hvis man nu, det handler jo om, det handler om, hvordan finder vi en person med antitrypsinmangel. Og hvis man nu har nogle lungeproblemer af en eller anden art, så er sandsynligheden for, at der bliver taget på et eller andet tidspunkt en antitrypsin, den er meget større, end hvis man aldrig har haft nogle lungeproblemer. Hvis man nu har astma for eksempel, så er det større sandsynlighed for, at man får taget den blodprøve overhovedet. Og derfor vil der også være flere med astma i den gruppe. Bare af den grund. Så det kunne godt være årsagen, ikke? Så det er ikke sådan, man er nødt til at... Det kræver ret meget at finde ud af, om det virkelig er rigtigt. Ja. Yes, det vil jeg også sige, det er også lidt sjovt, at der er så kæmpe forskel på de 1600 heroppe, ikke? Mens de i stort set er resten af verden, der er det endnu mere super sjældent, ikke? Og hvad fanden, der må have været et eller andet Darwin her, der har været på spil, ikke? Altså der må have været et eller andet smart ved at have den her mutation. Måske man har været mere stærkere til at bekæmpe tuberkulose eller et eller andet i tidens morgen, som var vigtigt at bekæmpe, eller infektioner eller hvad det er. Så der må have været et eller andet, der var smart ved det siden, at den er blevet så almindelig oppe i Norden. Nå, det har vi snakket om. Og det var så ham der Axel Koch Jensen. Sjov fætter. Ja, det er. Og han startede så det her antitrypsin-register i 78. Han kiggede på patienter som ZZ og SZ og Z0, og så alle dem, der var søskende og familiemedlemmer. Og han gik lidt grundigere til værks end 1-2%. Han kiggede på mange, så det blev en rimelig stor register. Jeg tror, det havde
4-5.000 liter til sidst. Nu er vi stoppet register, fordi tilladelserne var lidt forældet. Så, ja. Så vi kan desværre ikke rigtig gå videre med det register her. Om jeg har vel stadigvæk hans kort. Han skrev jo alt ned. Ja. Ideen er, at der er mange, der er MZ her i Danmark og i Norden. Og hvis man er MZ, så kan det der blive til hvid plus hvid. Det giver MM. Eller det kan blive sort plus sort, så bliver man ZZ. Eller det kan blive hvid plus sort, så bliver man MZ. Og sort plus hvid, og så bliver man også MZ. Så en fjerdedels risiko for at blive ZZ, hvis ens forældre er det. Og hvis nu ham her gifter sig med en anden, får en børn, så er risikoen for, at den anden er MZ. Ikke så sandsynligt at ramme en Z-sætter. Det sker selvfølgelig også, så hvis man rammer en Z-sætter, så vil alle være enden af de Z-sætter. Kan I følge det? Ja, det er jo. Og hvis det er en, man gifter sig med en MZ, så er halvdelen, der bliver Z-sæt. Eller sandsynligheden. Det er ikke nødvendigvis sådan. Og derfor så giver det så god mening, ikke? Hvis man nu for eksempel, ham her har fundet ud af, at han har set mig, han har røget, og man finder ud af, at han har set selv, så giver det jo god mening, at hans børn, de har også en risiko på omkring 1%, fordi det er sandsynligheden for, at han har fået børn med en kone, med en kvinde, som er MZ. Og så giver det god mening at få undersøgt hans børn og sige til dem, at de skal eddermame eller ikke begynde at ryge i hvert fald. Ikke? Og så kan man diskutere, hvornår skal man undersøge, skal man gøre det, når de er baby, og så er man bekymret i 13-14 år. De færreste, der begynder at ryge, når de er 12. Ikke? Og især hvis ens far var rigtig syg, altså burde det være færre. På den anden side, ryger, de får børn, der ryger. Det er mærkeligt. Generelt. Ja. Der er risiko for, at en ryger for ryger. Er der en lille kønsfordeling? Ja, det er sådan nogle, ja. Altså, det man kan diskutere lidt, det er, at kvinder er jo mindre og har mindre lunger. Så det er værre for en kvinde at miste halvdelen af sine lunger, end for en mand, som har så store lunger. På den anden side, det er en større krop, som den her. Altså, hvor meget lunger man har, det er afhængigt af, hvor høj man er, og om kønnet, og så er det også lidt etnisk, og så hvor gammel man er. Så alle taber noget lungefunktion hvert år, omkring 25 ml. Og hvis man er det her, så taber man omkring 90 ml, altså næsten 4 gange så meget. Eller, ja, næsten 4 gange så meget. Og så går det jo 4 gange så hurtigt med at få betydende tab af lungefunktion. Nå, hvor lang tid skal jeg snakke? Ja. En time sted. Ja. Så det her register, det gav sig også andet til, at man kunne prøve at kigge på, der var nogle folk, som var aldrig ryger. Det var så den røde her. Den grønne, det er den danske befolknings levetid på det tidspunkt. Hvordan går det, når man er 20 år, så er der altså ikke risiko for at blive så gammel. På det tidspunkt, så var det nok omkring 70. Der kan man så se på den, der var ZZ og aldrig ryger, den fulgte stort set den grønne streg der. Og det vil sige, at hvis man var aldrig ryger, så var ens levetid ikke forskellig fra den danske befolkning. Der er nogle enkelte, som aldrig er røget og som får et problem, men generelt, så er det ikke sådan. Og det forklarer jo også, at det er så få, vi kender. Det er trods alt ikke alle danskere, der ryger. Men hvor mange mænd tror I, der røg i 50'erne? 95%. Ja, det var tæt på. Det var nogen af 80. Ja, det var konfirmationsgaven, ikke? Ja. Hvis man nu var ZZ og var ryger, så fik man får typisk symptomer, når man er nede under 50% i sin lungefunktion. Så der var altså der var en betydelig død hos ZZ'er og ryger. Så derfor så siger vi, ingen rygning, det er det vigtigste. Hvis man nu har fanget en ZZ'er,
allerede i en tidlig alder. Og man så siger til ham, at du skal holde op med at ryge. Lad os nu sige, bare tage ham i 30-årsalderen. Hvordan vil det indvirke på hans længere frem? Ja. Der kan vi se, at der er nogen, som vi kan se nogle af vores patienter, som er stoppet det i 20'erne, 30'erne, ikke? 20'erne. Og det er faktisk gået fint, og det går fint. Men der er altså også nogle, en af de patienter. ja, og der er altså også nogen, som bliver ved med at falde hurtigere. Ja. Så det ser lidt om der er sådan en lang diskussion, at man sætter en proces i gang. Men der er altså nogen, som det går faktisk. Jeg kan se, at jeg har nogen, som har været ryger i nogle år, få år, og så stoppet, og det går egentlig også meget godt. Nogle af dem, ja. Men der er altså også nogen, hvor det ikke rigtigt. Det er ligesom, som der er gået i gang i en proces. Så, ja. Så vi de grafer der, de er kønsneutrale. Ja, der var ikke nogen forskel på mand og kvinde, som jeg husker. Altså, det er jo ikke en vanvittig store tal. Det er godt, hvis man havde større tal, så ville den her forskel være det, der hedder signifikant, altså kunne vise, at der var en forskel. Men den går lidt under, det må man. Altså, man kunne ikke på de tal sige, at der var en forskel. Så, no smoking. Ja, så er der den der erstatningsbehandling. Der er lige et spørgsmål herovre fra omkring rygning. Ja. Der er jo selvfølgelig, at man kan ryge cigaretter og alt muligt andet, men der er også det der e-cigaretter, vape og sådan nogle ting. Har du nogen holdning til det, eller erfaringer med den form for rygning? Det har vi jo ikke kendt til så længe, at vi kan sige noget om det. For der er mange andre stoffer i tobakken, som er med til at irritere lungerne. Der er nogle sjældne reaktioner ved e-cigaretter, som er beskrevet, ikke? Men de er jo ret sjældne. Så det er ikke noget, vi anbefaler, at man ryger. Men hvis nu I ikke fortæller det til alle andre, så vil jeg hellere bruge en e-cigaret, end jeg vil bruge en C-cigaret eller en Kings, ikke? Men allerhelst holde helt op og bruge de stoffer, der skal bruges for at stoppe med at ryge. Og man skal, altså, en stor problem i e-cigaretter og alle de her vape og alt det der, det er jo, at man får nogen til at blive afhængig af nikotin. Det er jo høje doser, der er i nogle af de her forskellige præparater. Så bliver virkelig afhængig af nikotin, og der er så ikke så ret lang vej til, at man pludselig begynder også at ryge en smøg. Og det er jo noget, det er fandme noget møg. En smøg, der smager tyk gummi, et eller andet jordbær. Altså. Det lyder stygt, men altså. Men der er der nogen, der godt kan lide jordbærsmag i tyggegummi, eller lakridssmag i tyggegummi, eller et eller andet. Så det er sgu noget lort. Det er virkelig noget lort, det der. Fordi det fører videre, det er jo det, der er det værste i virkeligheden, tænker jeg. Ja. Jeg vil godt lige spørge dig, hvad med passiv rygning? Ja, der er lavet nogle studier på tjenere og sådan forskellige hvad skal vi sige, jobs, eller sådan, som har rigtig udsat for passiv. Og de har altså også øget risiko for kold. Altså der er ikke noget på alfa 1, fordi det er jo en sjælden sygdom, men de har en ret betydelig øget risiko for kold, selvom de aldrig ryger selv. Men det er selvfølgelig ikke vanvittigt store tal, ikke? Altså, jeg ved ikke, om der er mange tjenere, som sidder i den der ryge, som ikke ryger. Altså, det er jo stress. Det kan være stresset job. Ja. Og nu tænker jeg mere på, at os, som har alkoholit, hvad med osten, det er, at vi er ude i passiv rygning? Ja, men det er nok ikke så godt. Altså, det jeg vil sige med det der, det var, at vi har set effekt, eller øget risiko for kold, hvis man er udsat for passiv rygning. Og det må betyde, at det også gælder, ikke altså, at det har en betydning. Okay. Opfølgende spørgsmål herovre fra igen. Det er omkring nikotin og effekten af det. Har det nogen effekt i sig selv? Altså, du mener nikotinprodukter, sådan noget plaster og tyggegummi, alt sådan noget, giver det? Ja. Det der smider ikke noget skidt ned i lungerne. Nej. Så det er ingen effekt, som du ser det? Ja, det vil jeg ikke bekymre mig om. Okay. Men selvfølgelig er det fedeste at bruge noget nikotin og så slippe af med det, ikke? Der er nogen, der bliver afhængige af tyggegummi og sådan noget, men yes. Ja, mine øjne så er det jo klart bedre end smøg. Jeg er også lunge, ikke?
Så er der det her med, at man har gået meget op i, om det her behandling med substitution, det har betydning for død, og det er aldrig rigtig vist helt klart. Og der er sådan et studie herfra, hvor man sammenligner Tyskland, som har brugt antibiotikarsubstitution i mange, mange år, ud fra, at det må virke, det giver mening. Så sammenligner man med Danmark, men man kan ikke blive til noget, fordi der er en masse, det der hedder selektion. Men altså, det viste i hvert fald, at de tabte mindre lungefunktion i Tyskland end i Danmark, hvor man ikke gav substitution dengang. Men det er begrænset, at man kan bruge den slags studier til. Og derfor, men det ser ud som om, der var en effekt, ikke? Det synes jeg, der er en forskel på det. Der er også en forskel, men om den er på grund af behandling, eller hvad den er, det er altså lidt, det er ikke så let at sige. Så derfor så ham der Asger Dirksen der, han gik i gang med, sammen med Axel Koch Jensen, at lave substitutionsstudier. Randomiserede studier, så det er sådan den gyldne standard, det er sådan en Rolls Royce, ikke? Inden for hvordan man kan finde ud af, om noget virker eller ikke virker. Så giver man en behandling, og så tager man lod, og der er ikke nogen, der ved, hvem der får virksom eller uvirksom, placebo eller aktivt stof, og så kører det bare derud, og så ser man, hvem der har det bedst på forskellige parametre. Over hvor lang tid er det? Det kommer ikke om lidt, tror jeg. Og så var det der heldige med, at Koch han fik den idé, at man skulle altså også lave en CT-scanning. Og der har vi startet, det kører ned. Ja, det er så det der, ikke? Altså, hvis lårene, den burde se ud som sådan nogle meget, meget fine små huller, og det hele ligesom sådan et fint sandwichbrød. Men de ser ud som sådan nogle store huller, altså en fysikbrød der, ikke? Fra pizzeriet. Og så kan man lave sådan en anden slags scanning, hvor man kan se, at hernede i sådan en antitropsin patient, at der er simpelthen ikke noget lungevæv hernede i bunden. Det er typisk nede i bunden, at hullerne kommer ved antitropsin. Men hvis man er en almindelig koldpatient, der er også lidt af det heroppe. Der vil det almindelig koldpatient uden antitropsin, der vil det ofte være hullerne heroppe. Og det sker så typisk i 70-80 års alder. Det er sgu bedre, end at man får et problem med 70-80 års alder end 35 års alder. Det er hullet, ikke? Ja, så lavede han det her studie, og han kunne finde ud af, at F1, der var ikke nogen effekt, men på den her CT-scanning, der fandt de en effekt. Der var så det, der hedder en p-værdi på 0,07. Jeg synes, at den kom frem. Og det er det, man siger, at den skal under 0,05, for at sige, at det her det er virkelig. Man er sikker på, at det har en betydning. Så den var ikke. Satans også, ikke? Og det kan man så være, fordi at der ikke er nogen effekt. Det kan være ingen grund. Det kan også være, fordi man ikke har nok patienter til at komme derned. Og det var ret små studier. Det er sådan en større studie. Jeg tror, det var under 100 af det der studie. Det kommer måske her. Ja, det kommer der. Ja. Så på det der forskellen i FV1, der var det faktisk sådan, at i den aktive, der faldt FV1 mere end i. Og det var tilfældigt formentlig. Men CT er et mindre tab af lungevæv i aktiv end i placebo. Og det der er det direkte mål for med antitropiner. Hvis det er emfysen, man har problemer med, så er det CT-scanning, man skal måle på. Ja. Så kunne man så regne ud, når man kigger på det der. At hvis man nu skulle prøve at finde en effekt ved bare at lave lungefunktion, så skulle man have 550 patienter. Det er helt håbløst, helt umuligt at lade sig gøre, hvis man skulle lave med CT med de ændringer på 130 patienter. Så det var nok måske muligt. Så CT, vi prøver at køre videre. Det vi lavede studie 2 med 77 patienter. Og så fik de selvfølgelig det samme resultat. Ja. Hvorfor fik det ikke lige så mange med, som de Det er sindssygt svært at finde de der patienter. Der skal virkelig mange centre. Det er et meget stort arbejde. Det er et vanvittigt stort arbejde at lave sådan noget. Så man blev nødt til at afslutte studiet inden? Nej, man havde kun planer med den størrelse sort. Jeg ved sgu ikke hvorfor. Altså, det var, hvad man tænkte var muligt. Det er muligt kunst, ikke? Mm-hmm. Og så var der altså en kær læge, der hed Götze, som ikke var lungemediciner. Og han gik meget op i FEV1 og CT, det var ligegyldigt.
Så han kom frem med en stor Cochrane med et stort vindue og sagde, at det har ingen effekt. Og han havde spurgt Asger, om han ville være med, og så havde Asger sagt, at det vil jeg gerne. Og så kørte Götze på, for han havde besluttet konklusionen. Altså, det går jo ikke, at man har besluttet, hvad konklusionen er på en analyse, før man har lavet analysen. Så det sagde Asger, han sagde, nej tak, det vil jeg ikke have noget med at gøre. Man trak sig ud af det, og Götze så lavede det sammen med sin kone. Og det var sådan ret vigtigt, fordi det er en stor proces og meget vigtig Cochrane. Det er noget, der virkelig har stor betydning. Men altså, hvis man måler på det forkert og ikke forstår, hvad det er, man sidder og laver, så kommer der også junk ind, junk ud. Ikke? Så det var ikke så sjovt. Og var det review med til at forsinke godkendelsen af medicin i Danmark? Ja, det har det nok været. Ja, der var også... Ja. Det holdt fast i de lungemediciner, som sagde, at det var FIV, vi skulle kigge på. Ikke? Nå, men så kom der et større studie i 15, og skal vi se, kommer der en yes. Der kiggede man på CT på samme måde, og der havde man, hvor mange patienter med, der tror 150. 187. Hvad står det? 187, bliver der sagt. Godt. Så kom den der pil ned under, der kom noget 3. Og det vil sige, at vi havde 3 studier, som viste fuldstændig det samme. 3 uafhængige studier viser fuldstændig det samme. Det er helt usandsynligt umuligt, hvis det ikke er rigtigt. Og det vi gjorde her, de lavede 2 år, der spurgte om, hvor lang tid man gjorde, ikke? Så lavede man 2 år, hvor de fik aktiv versus placebo, og så efter 2 år, så satte man begge to til aktiv stof i 2 år til. Man kan se, at placebo, altså dem, der ikke er inaktive, de faldt hurtigere, tabte mere lungevæv, end dem, der fik substitution. Og da de så fik substitution, så ændrer man fald, kan I se? Men man genvandt ikke det, man havde tabt. Altså, det hullet i lungen, det kan ikke, altså, vi kan ikke lave et nyt hul. Vi kan ikke lave hullet om til sund. Så det passer ikke. Ja. Så, konklusion. Antitrypsin, behandling, reducerer tabet af lungevæv. Ingen effekt på lungefunktion. Der skulle jeg have mange flere patienter med. Livskvalitet, det er altså også lidt svært at måle på det, og der skulle også have meget større tal med, den ene. Og dødelighed, det er helt håbløst på sådan et studie, fordi I kan godt forestille, at hvis man skal give sådan noget stof, som mindsker tabet af lungevæv, så skal der være noget lungevæv. Altså, hvis der ikke er noget, så kan man ikke mindske det. Ja? Så kan man ikke ændre på tabet. Så derfor skulle det ikke være for dårligt, og det skulle ikke være for gode. De skulle ligesom have tendensen til at få en fysik, og de skulle, men de skulle ikke være så dårlige, at der ikke var noget lungevæv at redde. Det vil sige, det er jo dernede, hvor man er, hvor der ikke er noget, der er meget lidt lungevæv tilbage, at man har en dødelighed. Så det vil aldrig kunne få effekt, medmindre vi kørte sådan et studie i 10-15 år. Der er sgu ikke så mange folk, der gider at tage uvirksomt stof i 10-15 år. Det er svært at overtage folk til. Komme en gang om ugen og få infusion med saltvand. Det går ikke. Så derfor var, kan man sige, gulerøden i de her studier, der hed Ole, altså, eller det her studie, det var jo, at man fik så stoffet, når der var gået 2 år, så fik man det. Det folk er. Og eksamination, det er også det samme, at hvis vi havde ikke, altså patienterne, vi skulle have, de skulle ikke være så dårlige, at de var i tendens til forværring. Altså, der er ikke nogen effekt på de ting. Må jeg spørge noget? Hvis det er vigtigst, at der er huller i lungen for at få i behandlingen, hvorfor giver man det så stadigvæk efter lungefunktionen, hvis man skal have en hjertestøjning, hvor man det giver jo ikke mening. Du er fuldstændig ret. Ja. Og det håber jeg også, at det her, at vi registrerer og laver det her register, antitrypsin, nye register, at det kan ende med, at vi indikationen er ikke FV1, den er med den, men om der er emfysem i lungerne, ikke? Altså, det skal være lidt huller for at ligesom vise. Det er også lidt ærgerligt, hvis du for eksempel sådan en patient, eller sådan en person, som jeg talte om før, der er midt i 60'erne og har ikke et hul i lungen. Der er intet. Det er lidt, der er ingen grund til at
hun skulle gå og have infusion en gang om ugen. Så det gælder at finde dem, der har ligesom problemet og tendensen, som du beskriver. Jeg synes, det er værd at have en lungefunktion på 71, og så ikke kan få behandlingen, og så have masser af huller i lungerne. Ikke? Det er jo ligesom der, man sidder med. Det er præcis det. Så det burde være CT-scanning med emfysem. Det burde det være. Og der er et studie, vi har jeg læste her for nylig, som vi skulle starte op, og der var inklusion, det var enten det her FFH, men der var også bare emfysem. Så den er ved at flytte sig. Men jeg tænker egentlig, at vores register her, men det kommer til at tage en del år, før vi kan få flyttet den indikation. Så det er CT-emfysem. Emfysem påvist ved CT alene og uafhængig af FFH. For vi har patienter, som har fuldstændig normal lungefunktion, og betydelige huller i lungen. Ja, men indtil videre så er vi nødt til at følge de studier, vi har, der ja. Og bivirkninger, at vi se, at dem, som fik i det her studie, der var det aktive stof her, den var mindre end i dem, der fik placebo. Så bivirkninger, det var der ikke noget af. Og den anden ting, der også er vigtigt, det er det her drop-outs. Hvis man nu, at der var mange flere, der droppede ud på kolesterol, så kunne det sgu godt være, at der var et eller andet bivirkningshalløj, man ikke helt havde fået spillet. Ja. Nå, så er medicinrådet med den her konklusion. Dødelighed og transplantation, det vi snakker om, ingen effekt. Livskvalitet, ingen effekt. Funktionsskade, ingen effekt. Og så operation af emfysem, det er så mere værdi og ukendt størrelse. Altså, hvad betyder det, at man taber, at lungen forsvinder? Og ingen effekt på lungefunktion og ingen bivirkning. Så de her to, det var vigtigt, ikke? Det der. Og så var så næste opgave, det var at sige, at det her, den der ukendte størrelse, mere værdi, den her effekt. Var den vigtig, eller var den ikke vigtig? Og det fik vi så over til. Det var det. Så er der nogle observationsstudier, som viser, at F1 og de og med graden af emfysem, det korrelerer til dødelighed, til nogle længere studier. Men det er observationsstudier, i svære at bruge. Men altså, vi fik overbevist om, at det du skulle ikke, at lungen er væk. Altså, ingen lunge, ingen liv. Så vi endte med, at det var en langsom progredierende sygdom. Der var en dominant effekt på patienten der hengår, og reduktion i udviklingen af emfysem, der var en effekt. Og så endte det med, at de sagde sgu ja. Og det er så indikationen. Den kender jeg allerede. Der skal være noget emfysem på CT-scanningen. Man skal være ZZ. Hvis man er Z0 eller noget andet, så kan man også godt få det, men så er det typisk, at vi er et par lungelæger, som vi diskuterer det sammen og beslutter, at det kan vi godt. Ja, og så er det den her FV 35-70% er forventet, og den vil vi ikke rigtig gerne slippe af med, men som det er lige nu, så er den der. For det. Ikke? Og så skal man altså tobakken, den er vanvittigt vigtig. Det giver sgu ikke mening med det her, hvis man ikke er holdt op med at ryge sig. Det er krav, man er holdt rygefri i 6 uger. Så skulle man lave indsamling af data. Kriterier for ophør skal vi... Jo, den er sgu nok lidt vigtig, ikke? Den havde vi også meget at snakke om, ikke? Ja. Det var sgu ret vigtigt at Heinrich var med. Fordi du sagde, hvad var det, du sagde? Du sagde, at hvor lang tid ville du få infusion og komme på hospitalet 1 gang om ugen? Hvor lang tid ville du kunne acceptere? Hvor meget vil du tage ud af det, ikke? Præcis. Og så skal du 5 års levetid. Ja. Og det viste sig at være helt afgørende for de sager. Og det er jo meget fint, fordi der er altid en patient med i de her dyrmedicinstudier. Der er altid 2 patienter med, 2 relevante patienter med, og som har deres input til, hvad er egentlig vigtigt, og hvad betyder noget for en patient. Og det rykker.
Det har en betydning. Det er ikke bare at sidde og lytte. Det har en kæmpe betydning for, om vi beslutter det ene eller det andet. Så det er meget fedt. Nå, så taler vi om, hvis man for eksempel bliver lungetransplanteret, så har man fået nogle nye lunger, og så er risikoen for at dø på grund af afslutning på grund af lungetransplantation, den er meget større, end når man skulle udvikle antitropsin. Men det tager trods alt 35 år. Det er typisk 60'erne før, 50'erne, 60'erne før. Så det betyder ikke en skid med antitropsin, hvis man har fået nye lunger. Men faktisk må jo stadig ligge i leveren. Ja, der er stadig. I forhold til, hvad den fører videre proteiner til lungerne. Ja, men det giver ikke nogen, det vil først give en effekt om 40 år eller sådan noget, der er man død alligevel for sin lungetransplantation. Så man skal ikke have antitropsin, når man er transplanteret. Nå, hvis man er, det var det ikke giver mening med at få behandling og komme i gang om ugen, så er det heller ingen grund til at gøre det. Hvis patienten ligesom finder ud af, at jeg overgår ikke at komme her en gang om ugen, så skal man selvfølgelig også kunne stoppe. Hvis patienten begynder at ryge igen, så kan man også blive nødt til at stoppe. Det er meget få, der gør det. En enkelt har gjort det. Så holder man op med at ryge igen, og så kommer man i gang igen. Ja. Så er det at hvis man ikke synes, der er nogen effekt af behandling, det er antallet af CT-scan, til man kan hos den enkelte patient kan sige, at der ikke er nogen effekt. Det er der altså en vis risiko. Der er forskel på sådan en stor studie, hvor der er 187 med, og så vil man give på en enkelt patient. Så der skulle altså være 10 år, før vi kunne sige, at det her virker ikke, når vi ser på den CT-scan. Altså, hvis det kan se det progredier, så det er ikke bare at tage 3 år. Så skal man op på 10 år. Det er altså en lang måde at forklare, men ja, den var også svær. Ja. Yes. Det er noget med det der at gøre. Det var en anden ting. Så skal vi sige til jer, så vil jeg lige fortælle meget kort om vores register. Det register, vi har her. Inden du gør det, vil jeg lige fortælle noget om rygning. Ja. Fordi da Medicinrådet kom med sin anbefaling, og som jo sagde, at det kun er til ikke-rygere, der blev jeg ringet op af 2 medicinfagskrifter og et ugeskrift, eller et almindeligt ugeblad. Og det eneste, de var interesseret i, alle 3, det var, kan det virkelig være rigtigt, at patienterne har accepteret, at man skal være ikke-ryger for at få det her medicin. Og jeg sagde, ja, det står patientforeningen 100% bagved. Og så ville de ikke høre mere om medicinen og hvad vi ellers synes. Det var simpelthen det. De var så chokeret. Og det var jeg også i øvrigt. Over at det var det, der var interesse. Ja. Der er også en del journalister, der ryger. Der er også noget medicin og noget penge i tobaksindustrien, der er det mest. Altså, det er det. Og de er troet på det. De er lidt troet på livet, er det ikke? Ja, ikke så troet på det. Nej. Der har aldrig været så mange lukker, så det skulle ikke være problem for den. Ja, vi skal ikke under det. Nå, så det nye register, vi har gang i, som vi har haft gang i de sidste 4 år, det er et kvalitetsregister, så betyder, at man ikke skal have samtykke til det, så det er ligesom så man kan køre. Og så har man, vi har 188 i det. Ja. Man kan sige, alder ved debut af åndenød, den var omkring 40 år. Det er jo meget tidligt at få åndenød og kolde symptomer. Og alder ved diagnose, den var 50, så der var altså et eller andet antal. Der var mange år før, man fik konstateret problemet af antitropsinmangel før. Men lavede debut. Der var en stor forsinkelse, ikke? Fra debut til så kan vi sige, at der er en kæmpe spredning på spirometri, det er FIV1. Der kigger I der. Det er jo meget spredning. Og FVC, det er meget stor spredning. Det er procent af forventet. Det er sgu ikke vejen frem, det der. Og så er der diffusion, altså det er noget, det er sådan et mål for, hvor meget lungevæv er der. Hvor let er det for det ild, man ånder ind og kommer over i blodbanen. Det er også en enorm spredning. Som udtryk for, at man kan ikke bruge det til at måle i de store studier.
Så har vi så antallet, som er registreret. Altså Region H. Region H er også den største region. Det er ikke helt urimeligt, der er flest patienter der, men der er uforholdsmæssigt mange flere i Region H, end der burde. Så der er nogen, der er lidt bagud, ikke? Men vi har her i Region Gentofte, der passer vi både Region H og Region Sjælland, så vi har allerede taget forskud på Region Øst. Ja, hvad skal jeg sige om det her? Så det her, det er patienter, som aldrig har fået substitutionsbehandling. Det er patienter i behandling, som tidligere har fået det. Og her har I så for mange, som får behandling i Region H og Region Sjælland. Det bliver så til 49, ikke? Knap 50. Jeg tror, det er over 50. Jeg tror, det er 51, som det husker. Og vi har i alt 49 plus det her tal, det giver 118 eller sådan noget. Så grunden til, at der er fundet flere i Region Hovedstaden og til dels også i Region Sjælland, at det er fordi, at man er mere opmærksom på at undersøge den om. Ja, det er den ene ting. Og så er det også, fordi vi har store problemer med at få dem ind i registret. Altså, ja. Så det er også et... det handler ikke kun om, hvor mange der er. Det er altså også, at vi er svært ved at få folk ind i registret. Der kan I se, at rigtig mange får det hedder en LAMA, altså det LAMA og LAMA, det er bronkodilatatorerne, ikke? Hvad er det, siger du? Bronkodilatator, altså bronkiudvidende stoffer. Langtidsvirkende, så det er ikke bare en korttidsvirkende Ventolin, det er sådan noget som Spiriva, Spirolto, Anovo. Så er der nogen, der får steroid. Og så er der nogen, der meget få, der får tabletbivirkninger. Og så det, hvad der ellers er af sygdomme, det er altså kold, det handler om, ikke? Det er det store. Nå, det var egentlig, hvad jeg vil sige. Ja. Så er det ikke så langt over. Det var faktisk lige en time, hvis vi trak. Det var meget smukt. Det var meget smukt. Men vi skal lige høre, om der er et par sidste spørgsmål. Der er 2 fra salen her, og så kan et par stykker i Kolding også lige forberede sig til, og så kommer I på bagefter. Stille spørgsmål så tydeligt og højt som overhovedet muligt. Det er muligt. Værsgo. Ja, ellers må du gentage, hvis det er. Jeg vil godt høre, er det sådan, at i Københavnsområdet eller her på Sjælland, hvor vi har boet i København, sindssygt meget biltrafik, der er større udbredelse af lungesygdom. Altså, jeg ser jo en af Frederikssundsvejen her, der holder en gammel læser opgang om København. Altså, Rådhuspladsen, og hvad hedder den, hos Andersen, det er jo et af de mest forurenede. Så det er måske ikke stedet, man skal være, hvis man har problemer i sine lunger. Og vi har også set, at men altså, i sammenligning med andre byer, så er der jo ingenting i København. Altså, og man kan se, at byer, hvor der er en eller anden grund af vejrforhold, hvor forureningen ikke kan komme væk, så øger det risikoen for at blive indlagt med kold forværing. Helt vildt, eller astmaforværing. Helt vildt. Altså, det har en betydning. Knudsens Plads, det er et af de steder, man helst ikke skal cykle igen. Men altså, ikke der, hvor folk starter op og kører afsted på motorvejen, det er sgu ikke så godt. Men altså, det har en betydning. Og Lis altid siger, at det er jo landbruget og CO2-vejen, det her, ikke? At der er så frygteligt, ikke? Men jeg tænker på hele det der bilindustri er også svær industri, vi har. At der er frygtelig forurening. Se Vestforbrændingen derude, der er det ozon, der frygteligt, ikke? Ja. Altså, jeg ved ikke, om vi lige kan sammenligne med landbruget og det. Nej, det er lidt svært. Ja, men Lis? Jeg vil godt spørge, altså, nu vil jeg lige tillægge Københavns Lufthavn, at forurener også en smule, jo også med det fine butikker. Men jeg vil bare spørge med det der med rygning og med for M-sætter. Ja, altså det er ikke lige, der det øger risikoen for det her problem.
Og det er, der er nogle MZ'er, som, eller SZ'er, som er ret lavt, når man i antitrypsin omkring lidt over 50, nogle af dem, ikke? Men det ser ud som om, at når de får en infektion eller får et problem, så kan de altså så er de i stand til at øge antitrypsin. Og det er jo så den diskussion, burde man i virkeligheden have noget antitrypsin, når man havde en lungebetændelse eller var forkølet? Der skulle ikke være nogen, der ved. Jeg kan ikke forestille, at alt, hvad der øger irritation, inflammation i lungen, det burde man have et eller andet, ikke? Men ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke nogen data på det. Jeg har jo børn, der er MZ'er. Ja, men der er ikke noget øget risiko af MZ, den er meget lille. Der er nogle diskussioner, der kunne være lidt øget risiko for alt, men altså, der er sgu ikke rigtig noget. Og så det sidste spørgsmål her fra salen. Ja, altså jeg har et spørgsmål om kognition, og det ved jeg slet ikke, om der er nogen, der har kigget på. Fordi, altså når vi har kold, og man så bruger sine muskler, og så får man jo en lav servation, en lav iltmætning i den tid, hvor man er anstrengt. Går det ud over sådan hjernen og funktionen eller hukommelsen, så ved man noget om alfa-1-patienter eller kold-patienter har større risiko for f.eks. demens. Jeg tror faktisk, der er nogle studier med det, men ja. Altså vi ved, at for eksempel CO2, det gør, at du kan blive nærmest dement. Ikke? Altså hvis du har høj CO2, det er dem, vi giver en hjemmeliv. Og der har jeg eksempler på patienter, som ligger med høj CO2-level, der hedder 8-9 stykker. Så har vi givet dem hjemmeliv, altså en maskerespirator, de sover med om natten. Så kunne de huske igen. Så var der ikke noget der. Så forsvandt demensen. Fuldstændig. Men altså, det er jo højt selekterede patienter. Det er noget med, jeg tror, det er måske 1500 patienter i Danmark, der har et problem med CO2. I øjeblikket så har vi 151 på Gentofte, der er hjemme. Det tager kudling. Ja. Og så til Kolding. Yes. 2 spørgsmål. Yes, vi har samlet nogle spørgsmål op her. Det første spørgsmål der omkring, er der nogen registrerede bivirkninger for protostena på øjnene? Er det nogen, man kender til? Eller medicinen, der påvirker øjnene på en eller anden måde? Det mener jeg ikke. Altså vi kunne se, hvad der var af bivirkninger, men det var også på et lille studie, det var et fortal, ikke? Jeg ved det faktisk ikke, du. Beklager. Jeg har ikke hørt om det. Jeg har ikke observeret noget. Sikkert. Yes. Det andet spørgsmål, vi har faktisk 3, så vi håber, der er tid til det. Det andet spørgsmål, det er noget omkring cannabis, som bliver blevet tilbudt på Vejle Hospital, som de er stoppet med at tilbyde. Er det noget, du har nogen indsigt i? Nej. Altså, vi har patient, at jeg går ud fra det cannabis, ikke som rygning, ikke? Men og det tænker jeg også. vi har nogle, det er jo bare en lille pointe der, at vi har altså nogle patienter, som har røget diverse ting, men det er altså oppe i store mængder cannabis, der er vi altså nogen, som har svær kold, normal antitrypsin, og de har simpelthen ingen lunger, og de er 50 år gamle. Der har vi nogen. Det er jo virkelig, det kommer helt ned i lungerne, og det er rigtig meget, de får smidt ned, ikke? Ja. Og de bruger alle de der diverse dimser til at få det helt ned. Og der er også nogle, der har rygeheroin, og det er altså også, de er også meget, meget voldsomt af kold og emfysi. Men det er ikke fordi, at der har været brugt det mere som medicinsk behandling? Jamen, jeg ved ikke, hvorfor de stoppede det i Vejle. Jeg ved det ikke. Nej. Det var Anders, der kørte det, Anders Lykke og sådan noget, ikke? Ja. Der bliver spurgt, om det er effektivt, og man kan måle en effekt af det. Af cannabis? Ja. Desværre, jeg ved det sgu ikke. Du må eksperimentere med det derhjemme, Anders. Yes. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg skal snakke med Anders. Han ved måske noget om det. Ja. Jeg ved ikke så meget om det. Beklager. Anders Lykke. Anders Lykke. Okay, yes. Ikke mig. Sidste spørgsmål, havde I?
Ja, der kommer en her og stiller spørgsmål. Kan vi nå et sidste spørgsmål? Yes. Jeg har et spørgsmål til interesser, når man har en sport, der støver meget. Hvad siger I til det? Hvad er det for en sport? Jamen, jeg har 2 børn, der er sætter begge 2 i teenagealderen, og den ene, hun rider indendørs i en ridehal. Vi har selv den der ridehal, så hun er der jo hele tiden. Og den anden, han kører motocross. Altså, det er jo ret store partikler, så de burde ikke komme ret langt i lungerne. Støv, langt de fleste, det er store partikler, ikke? Men udstødningsrøg og sådan noget værkstedsarbejde, hvor de gasser op og sådan noget, det er måske ikke så skide godt. Men selve støvet og sådan noget, det er nok ikke så vigtigt. Så er der det her med en ridehal. Der er selvfølgelig også kontakt til hø og alle mulige biologiske produkter, som kan genere lungerne. Ja. Og hvad tænker du om det? Ja, men det er som regel længere tid, man skal have det, før at man får et problem. Men der er det der, farmers lung, som det hedder. Om det giver en øget risiko. Altså det er jo igen, det er jo få personer, så det er ikke noget, vi vil kunne se i studierne, at det bonger igen. Men jeg tænker, det er store partikler, den støv, du taler om, og det vil jeg ikke være med. Men det er vigtigt, hvis der er en astma, og man er jo også ved en ridehal, så er du også øget risiko for alle mulige, der er svampespor, som kan øge ens risiko for at få astma, høfeber og sådan noget. Og den skal i hvert fald være velbehandlet. Ja. Så hvis der er nogle anfaldsvise åndnyder eller sådan noget, så er det sgu vigtigt at få den behandlet, astma. Okay, tak. Ja. Ja, så siger jeg jo også tak til dig på foreningens vegne. Og jeg ved godt, at den er ikke særlig heldig, når du skal cykle hjem. Det er meget godt. Men jeg tror, at det kommer til at smage godt. Tak for nu. Og der er nogle standards derude, hvis der lige var et par stykker, der ville tage af vognen og sætte dem over på bordet der, så ville jeg være rigtig glad. Og så er vi tilbage.